Vi skal nu prøve at lave et ikon med Paintbrush, hvis vi arbejder med Mac. Typisk kan man gå op og åbne en ny fil, et nyt billede, man vil arbejde med, og der kan være angivet, hvor mange pixels, hvor bredt og hvor højt billedet skal være på forhånd. Da vi skal lave et ikon, skal det ikke være så stort. Vi siger måske, bare sige 60 gange 40 pixels. Så får vi oprettet billedet. Som det fremgår her, er det et ganske lille billede. For nu at have en realistisk chance for at arbejde med det, bliver vi nødt til at forstørre billedet lidt. Det gør vi ved at gå op i i View, og siger Zoom in. Det kan man gøre et par gange. Som det fremgår, kan man også bruge æblepil. Det vil sige æble og så lidt større. Nu har jeg så gjort billedet større, således vores lille ikon, det var måske lige voldsomt nok. Sådan der. Lad os sige, det ser sådan der ud. Nu vil jeg gerne se mine pixels, så det går jeg op i View og skriver Show Grid. Nu kan man se, der er 60 pixels på den lange led, og der er 40 pixels opad. Hvis vi skal lave et ikon, skal vi jo have en eller anden form for farvelægning af det her billede. Billedet bliver godt nok ikke særlig stort, men vi skal have det i en vis størrelse for at kunne arbejde med det. Jeg går over her i min palette her og vælger Stroke til 1. Det er hvor store, hvor mange pixels jeg arbejder med ad gangen, så jeg tager kun en ad gangen. Så har jeg valgt en sort farve indtil videre. Jeg kan gå over her i min anden palette og arbejde, vælge for eksempel rød. Bum. Sådan der. Sådan der. Jeg vælger den røde, så vil jeg godt have den frem, så gør jeg sådan her. Nu har jeg valgt den røde som den aktive, så hvis jeg nu går op og skriver et eller andet her, så kan jeg farvelægge pixels, som jeg har lyst. Jeg kunne lave mit eget skakbræt, hvis jeg synes, det var morsomt. Man skal selvfølgelig huske, at 40 pixels gange 30 pixels ikke ligner ret meget, så derfor skal man nok lave det lidt større. Men jeg kan nu for eksempel lave et hjerte, holder bare ned og tegner, og jeg kan eventuelt fylde ud. Det kan jeg jo så også gøre på forskellige vis, måske med malerbøtten her. Sådan der. Og hvis jeg synes, jeg er gået lidt for voldsomt til den, så kan jeg vælge hvid, og så kan jeg måske fjerne lidt. Måske vælge pennen heroppe igen. Kan jeg fjerne lidt. Det skal ligne et hjerte, så kan jeg jo begynde at fjerne lidt, sådan lige, så det ser lidt bedre ud. Sådan her. Og så skal der måske stå et eller andet med nogle, det ved jeg ikke, sort. Der kan jeg måske skrive, love og så info. Og som sagt skal det være lidt stort, så hvis man skal have en chance for at kunne se det, så jeg vælger lige at der er noget, jeg lige skal have fjernet, kan jeg se, men det kunne måske være sådan her. Ja, jeg skal lige have den hvide pen her, så jeg kan fjerne nogle. Måske kan det her gå som et N. Så skal jeg have min sorte igen, og så kan jeg skrive F'et. Det var helt galt. Som sagt gøres på forskellige måder. Sådan der. Sådan der, og så skal der også være plads til et O. Der er ikke så meget held med nu, bare lige for at vise, at det kan du. Sådan der. Så nu skal jeg selvfølgelig lige have klaret det hvide. Jeg skal lige have fået fjernet nogle. Sådan der, så er der også noget her, der ser lidt underligt ud. Sådan der. Ja, det kunne sikkert gøres bedre. Så skal billedet gemmes.
Og det gør jeg op her under fil, og så siger jeg save as, eller gem som. Og der er forskellige formater, som vi måske har talt om tidligere. Jeg vælger at gemme det, der hedder bitmap, som er den rå, hvor jeg gemmer alle pixelene hver for sig. Og jeg skal jo også kalde det et eller andet, så jeg kan kalde det for love info. Og så gemmer jeg det i dokumenter, så save her. Og den ligger du bare i forvejen, så jeg replacer. Godt. Nu kunne det måske være interessant at prøve at se, hvordan billedet ser ud, men jeg tror bare, jeg stopper her.